pludselig byder sig at være, så kalder det ikke lige frem på angreb. Det er et farligt hul at angribe på. Altså, vi ved godt, hvem vi giver bedst odds for at vinde et omspil. Og det ved Tiger også. Super godt. Slag. Super. Han får chancen. Ja, det gør han. Fra måske en 7 meter. Skulle det komme til omspil, så har Tiger jo også der en imponerende rekord med at få masser af gode dollars og point til diverse ranglister. Får vi billeder fra 2001, hvor han duellerede med Phil Mickelson om at vinde her på Bay Hill. Nu er det altså Bart Bryant, der er den direkte modstander. Nu var vi inde på, at Sean O'Haire var lidt langsom. Jeg er sikker på, at Tiger kommer til at bruge rigtig god tid på at læse det her for det her. Ja, men ikke nødvendigvis. Ikke meget mere tid end sædvanligvis. Det kan godt være, at han tager lidt mere tid til at læse den der, men når han først er oppe ved... Når han først er oppe og begynder... Når han står bag bolden, det der er vel det mest afgørende, synes jeg. Når han står bag bolden til sidst og kigger ned ad linjen, forestiller sig pottet rulle ned i hullet, vejen den tager. Når han så tager sin skridt hen mod bolden der, de første skridt, så kører den på automatpilot igen. Lige over 7 meter til hullet. Vi ved, at den falder mod højre. Det er ned ad bakke. Kan han finde den helt præcise kombination af hastighed og linje. Han kan godt. Spørgsmålet er, om han gør det lige nu. Det kan han. Den er der. Den er der. Han vinder. Nej. Han skal gøre det. Han er fantastisk. Det er utroligt ved det menneske. Det var stillhed før stormen der. Tænk, at han gør det. Tiger Woods vinder sejr nummer 64 på PGA-turen efter en fantastisk afslutning. Holder det her umulige pot. Han skaber altså nogle øjeblikke. Det er utroligt. Og så bliver det en 66, han slutter af med Tiger Woods. Hold da op en afslutning. Den var ikke i højre side, den var ikke i venstre side, den var midt i. Lad os prøve at nyde den igen. Sikke et slag, sikke et pot, han sender afsted. Prøv at se hatten her om et øjeblik. Og der er altså et tegn på, at man bliver aldrig træt af at vinde, når man hedder Tiger Woods. Og så er verden her. Arnold Palmer til venstre i billedet. Arnold Palmer, der selv har vundet 62 gange på PGA-turen. Bryant sidder bare, som om det var han sad og ventede på. Ja,